Og det næste spørgsmål handler om, hvilke overraskelser har processen ellers budt på? Jeg tror, jeg allerede har været lidt inde på at svare på det spørgsmål. Jeg synes, det har været overraskende, hvor åbne publikum egentlig er over for tekster på den her forskellige måde, at man helt legitimt kan udvikle ny dramatisk tekst på alle, altså alle tre metoder har sin plads, synes jeg. Det overraskede mig, altså det her med robotten og AI'en overraskede mig. Det har overrasket mig, hvor tidskrævende det egentlig er. Det har overrasket mig, hvor meget man kan nå, når man har en virkelig god gruppe og nogle rigtig, rigtig dygtige samarbejdspartnere. Og jeg glæder mig til at dykke dybere ned i det og arbejde videre med materialet her. Jeg synes, det er ekstremt spændende. Jeg synes, at det her med at fortælle historier om folk, der er ved at forsvinde på forskellige måder, det er ikke noget, jeg overhovedet er færdig med. Jeg synes, jeg indså undervejs, at man kunne virkelig have lavet en bachelor, hvor man bare udviklede tekst fra et enkelt menneskes fortælling og kun tog udgangspunkt i det og brugte den endelige metode og virkelig gik dybden med det. Jeg synes, at godt have lyst til at gå meget mere sådan ind i en enkelt måde at gøre det på. Men jeg omvendt er også helt glad for, at vi gjorde alle tre, for ellers havde jeg ikke. Det er jo sådan lidt, jeg havde jo ikke kunne erfare det her, som jeg har erfaret nu, hvis vi ikke gjorde det. Og jeg synes, alle tre måder har sin berettelse, og alle tre måder har sin styrker. Men altså, det er ret overraskende. Altså mest, jeg er sgu rimelig meget berørende over det der AI. Det er jo fandme, det er mærkeligt, altså. Men ja, nu vil jeg lave konklusion.